Yeah, welcome to Pimpon's Corner. Pimpon's Corner, how can Pubeno or me go freshen? Go freshen. Come over for Sunday. Men det er for noget kamp, tror jeg, det bliver på søndag. Det bliver en hård kamp, ligesom alle andre. De har nogle dygtige spillere, og ja, det bliver fuldt skrald på, og vi skal se, om vi kan få lidt point med op fra. De er nogle, det er en gammel holdkammerat. Er nogen, som du tænker, at ham der og ham der, her på søndag, der går helt hårdt på? Nej, det er det faktisk ikke. Det er nogle rigtig flinke gutter, som jeg også godt kan lide at ses med privat. Når kampen starter, så vil jeg gå all in på dem alle sammen. Hvis jeg får chancen, så skal jeg nok skralde dem igennem, selvom det er nogle af mine bedste venner, nogle af dem. Så der er ikke noget der. så du mener, at vi får 3 point på Aalborg Stadion? Jeg tror sagtens, vi kan få 3 point, hvis vi finder tilbage til det, vi har gjort hidtil. Hvis vi ser bort fra pokalen i Lyngby, så kan vi godt få 3 point med deroppe fra. Tak for interviewen. Altså det. Ja.